Hej hej, mine farverige strikkevenner her på Facebook. Tusind tak, fordi at du tuner ind og ser med. Det gør mig utrolig glad, at så mange har lyst til at se med og se modellerne i min spritnye bog, der er udkommet i dag. Jeg er sådan rimelig glad, og den har solgt så fint i forsalg, så jeg er virkelig, virkelig glad for, at forlaget lige lavede forsalg på den. Det var ellers ikke meningen, vi ville have det, men på grund af efterspørgselen. Så valgte vi at gøre det alligevel. Og til alle jer, der har købt, så er det jo sådan, at vi sender ud på mandag. Så der kommer den, men jer, der har købt, I har jo allerede adgang til e-bogen. Dem, der har købt den trykte bog, og dem, der har købt e-bogen, de har jo selvfølgelig bare e-bogen. Men ja, dig, der lige har købt, du har e-bogen nu, og den trykte bog, den kommer med dag, og vi sender ud på mandag. I dag, der vil jeg vise en af de modeller i bogen, som jeg selv er ved at strikke op igen nu her til Leia. Nemlig Edel og Eriks sparkebukser. Og det er søde lille Amanda, født alt for tidligt, der ligger her i den mindste af modellerne. Hun er faktisk født så meget for tidligt, at hun næsten ikke kunne passe den her størrelse 0-3 måneder. Der er jo 18 mindste af størrelserne, men super cute, det er hun. Og ja, se hende bare, søde Amanda. Edel og Eriks sparkebukser, de betyder en del mere for mig end nogle af de andre designer. Det gør det, fordi at jeg valgte at opkalde dem efter min mormor og morfar, og både min mormor og morfar er afgået for mange, mange år siden. Så det blev sådan lige, de kom lige til at betyde lidt mere for mig end som sådan. Og det er bare et par glatstrikkede strømpebukser, så det er lidt fjollet. De er ligesom de andre også inspireret af en gammel vintageopskrift. Og nu synes jeg lige, I skal lægge mærke til noget på det her billede her. Fantastisk pandehår. Se hende. Er hun ikke cute? Eller han? Jeg ved ikke, om det er en dreng eller en pige. Jeg tror, det er en pige. Men se lige der. Det er der mor, der har klippet. Tror I ikke? Det tror jeg. De er inspireret af de her strømpebukser. Og her der vil jeg sige, virkelig kun inspireret. For opskriften, den er stort set håbløs at forstå. Den er sådan så, at selv jeg sidder og tænker, hvad mener personen, der har skrevet den her opskrift? Og det er, uden at skal hænge nogen ud, så er det baby strikke nyt for Sønderborg Garn. Og ja, jeg ved igen heller ikke helt, hvornår den er fra, fordi der er ikke noget årstal i, men den kostede 1,25, det her hæfte her. Så oldgammelt, det er det jo i hvert fald. Og det er sådan, fødderne herude, de er strikket frem og tilbage på pinden, og så er de syet sammen under bunden, så jeg tænker, det kan jo ikke være rart at gå på, og størrelsen, det er jo bare størrelse et halvt til et helt år. Det er det, der er tal til. Det er ligesom med de andre opskrifter, der er absolut ingen tal. Så da jeg sad og kiggede på dem her, så har jeg kun kigget på billedet, og så samtidig med, forsvandt jeg. Jeg håber, jeg er her igen, Grete. ja. Herfra der ser det ikke ud, som om der er knas, men det kan der godt være nogle gange med Facebook derude. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Men som sagt, så de fleste, der kender mig her på Facebook, ved, at jeg kører sådan nogle sokkekurser i år, som der hedder strikkebootcamp, blive en ørn til at strikke sokker. Og Mette siger, du er her. Fyha, du er her stadig. Godt, tak Grit. Godt, jeg er glad for, at jeg er her. I er her også, så det er jeg super glad for jer, der ser med live her, og til dig, der ser med på replay. Det er også super fedt, at du gider at tjekke ind. Det, som jeg lagde mærke til i bootcampen, det var, at utrolig mange er rigtig interesserede i at strikke for tåen af og op. Og rigtig mange er super interesserede i, nu skal jeg se på hvad for nogen, jeg kan se den bedst. Rigtig interesserede i at kunne strikke kilehæl, du ved, med kilen her. Og hvad hedder det? Det synes jeg jo, at det er super, super spændende at strikke fra tåen af og op, og faktisk også super let. Så i bogen, der er der faktisk en komplet vejledning til, fra du slår op, til du har strikket hele vejen forbi kilen, det er der en komplet videovejledning på. Så man kan sige, at i bogen er der også sådan et mini strømpekursus. Så brugte jeg utrolig mange teststrikker til at få teststrikket de her 6 størrelser her, fordi det med sådan et par strømpebukser at få dem til at passe. Og det, der var vigtigt, det var selvfølgelig, at børnene havde den rigtig centilong til størrelsen og så videre. Og at fodlængden også ligesom passede.
Og så derfor så, det vi blev enige om, der var rigtig vigtigt, at der stod i sådan en opskrift her, det var maveviden i centimeter, altså hvor meget var man rundt om maven, fordi de fleste børn, de er faktisk lige lidt mere rundt om maven, end de er rundt om brystet. Og de fleste mål bliver jo sjovt nok taget om brystet til børn. Det, der var rigtig vigtigt, det var også benlængden her, at man havde den altså for skridt og herud. Og det næste, det var fodlængden, sådan, så man kunne se, hvor lang en fod er den her størrelse 3 måneder til. Der er maveviden for eksempel 43 cm, benlængden 18 cm og foden centimeter er 10 cm. Hvad nu, hvis mit barns fod er 11 cm? Så er man jo nødt til lige at sørge for at strække lidt længere. Så det var det. Og Pernille, hun ser med. Pernille, hun har faktisk strikket dem her. Ikke Pernille. Så det var dejligt, at min teststrikker ser med. Det bliver jeg rigtig, rigtig glad for. Så ja. Og jeg har jo strikket dem i 3 forskellige kvaliteter. Og jeg vil gå lidt mere i dybden om det der med at bytte garn ud. Fordi i går, så havde jeg faktisk den norske, hvad hedder det, Instagram-profil Strikketricks. Det har jeg hver torsdag. Men der skulle vi give nogle af vores bedste tricks. Og et af de spørgsmål, der er blevet stillet rigtig ofte, det er det der med, hvad gør jeg, hvis jeg gerne vil bytte garn ud? Og så der vil jeg fortælle jer det samme her, for jeg tænker, det er rigtig rart at vide. Og bare fordi jeg har givet 3 garnvalg her i bogen, så kan det jo godt være, at man faktisk vil strikke ud fra et helt fjerde garn. Det er jo ikke sikkert, at man har enten adgang til de garner, jeg giver her, eller at det er garner, man bryder sig om. Det kan være, at man hellere vil strikke for nogle andre brands. Så det, man skal være rigtig opmærksom på, det er nummer 1, det er løbelængden. Altså man kigger på garnets banderole. Jeg har et sørme lige et nøje garn her med en banderole på, det var da heldigt. Man kigger på banderolen, nu skal vi se, hvor henne står det. Det står her. Sådan der. Så ser man her, og det her, det er et garn, der løber 100 meter på 50 gram. Jeg prøver lige at trykke her, så den så fokuserer på det. Det gør den lidt sådan der. Ej, Pernille, det er jeg så glad for. Din dreng, han har brugt dem rigtig meget, og det er jeg glad for. Og Pernille, jeg sender også en bog til dig på mandag. Så alle mine teststrikker får selvfølgelig bogen som tusind tak for hjælpen. Sådan skal det jo være. Det var for det første, at undskyld afbrydelsen, det er, at man går ind og kigger på løbelængden. Er den samme? Så er man ret langt, fordi så skal man bruge den samme mængde garn, som der står i opskriften. Så løber man ikke tør. Det næste, man skal kigge efter, det er jo for eksempel indholdet. Nu har jeg jo valgt at give indhold, der både er uld og alpaka og merino. Så der er man sådan lidt dækket ind, og man kan se, at det er nogle af de garntyper, jeg har valgt. Så kan man jo selv bare arbejde videre ud for nogle garntyper. Men i nogle opskrifter, så er der jo kun givet én garntype. Det, man skal være opmærksom på, hvis man bytter ud på garntypen, det er, at man får lavet sig en god strikkeprøve, hvor man ligesom ser, når man har vasket den, får den det her look, jeg rigtig gerne vil have, og har jeg stadigvæk den samme strikkefasthed, som den strikkefasthed, der er blevet opgivet i opskriften. Det er det vigtige, når man bytter et garn ud, synes jeg. Så. Og nu vil jeg lige vise her, de første her, de gule, de er strikket i bøllefrø fra Tante Grøn. Og der er jo selvfølgelig vendepinden hen over numsen for at gøre den højere bag til, så der er god plads til blæen. De blå her, de er strikket i Pure Eco Baby Wool fra Dalegarn. Og det er jo dem, der hedder House of Yarn i Norge, og I kan se, jeg har ikke lige fået sat nogen elastik i lillingen, fordi det er jo bare af mine prøveprøver. Lejer, hun går ikke rigtig i mine prøveprøver. De ligger sådan, så de kan blive vist frem. Og den, der kan I se, dem her, de har sådan i merinoen, de har lidt mere sådan drape, de er bløde og lækre, hvor de her, de er sådan, de er ikke stive, men de er lidt mere stive i det, fordi de virker lidt tykkere. Selvom de har den samme strikkefasthed, så virker de lidt tykkere. Så dem her, super gode forår og efterår. Jeg vil ikke sige, at der er nogen strømbukser, der egner sig til sommer. Det gør de ikke. Altså, børn behøver ikke at have strømbukser på om sommeren. Men forår og efterår, der vil vi rigtig gerne give dem på. Om vinteren, der vil vi rigtig, rigtig, rigtig gerne give dem det på. Og der vil jeg sige, der er den her ren uld jo rigtig god. Og så er der nogle børn, der ikke kan tåle at have rent uld på inde på kroppen. Men så kan de jo have et par bomulds på inden under. Eller man tager valget og strikker i noget andet. Men det kunne være rigtig rart ude i barnevognen for eksempel. Så har jeg strikket dem i Pernilla, som der også er et uldgarn fra Filgulana. Og der virker de sådan, så de virker som om, at de er sådan ligesom en blanding af de her to her. Så de er sådan lige imellem tykkelsen af de to her igen.
har de alle tre præcis samme strikkefasthed. Men følelsen er lidt mellem de to andre i tykkelsen. Så det synes jeg jo er lidt interessant. Hej Lone og velkommen til. At man på den måde kan gå ind og få skabt sig nogle strømpebukser, der passer rigtig godt til årstiden. Og hvad hedder det? Merinoulen, den er jo super, super, super blød og dejlig. Og den har man jo stort set altid lyst til at give en baby på. Hvorimod at selvom den her, den hedder babyul og er blød, så er den stadigvæk sådan, hvis man tager den op til kinden, så kan man jo godt mærke, at man tager lidt uld op til kinden. Og det er sådan lidt, det har jeg godt kunne lide at bruge det trick, når jeg skal mærke, om et uldgarn kan virke kras. Og I kan se, at jeg har jo et uldhalsterklæde på nu, og det er ikke kras overhovedet, fordi at jeg sveder ikke. Når man sveder, så begynder uld at krasse. Men man kan sådan lige tage det op og lige køre det her hen ad kinden. Hvordan føles det? Så er der noget uld, der føles rigtig krasbørstigt. Det skal man nok ikke vælge til børn og babyer. Men det her, der er ikke noget. Det synes jeg ikke. Men stadigvæk, så er den her, når jeg kører den op, meget blødere end den der. Så det er sådan et trick. Man kan også gøre det herinde på armen, hvor man er rigtig følsom, hvis man ikke har lyst til at stå inde i garnbutikken og æge sig selv. Og lad være med at tage et nøgle garn. Find et eller andet, der er strikket op i det garn. Og så gør det med. Så spørg i garnbutikken, har du ikke noget, der er strikket op i det her, der er vasket, jeg lige kan prøve at røre ved? Fordi det er også rigtig vigtigt, det er lige at vaske, fordi noget uld eller noget garn er bare ikke helt lige så blødt, når det er i nøglet, som når det er vasket. Og så bare lige, det er testen. Det er i hvert fald den test, jeg bruger. Så det her, det var jo Edel og Eriks sparkebukser, og det er præcis ligesom med de andre opskrifter i bogen. Og der er jo 6 opskrifter i min bog Farverig Babystrik. I kan lige få lov til at se bagsiden her, hvor billederne. Merinoul er super lækker at strikke af, siger Ingrid. Ja, jeg er helt enig. Merinoul er bare lækker. Jeg elsker det også. Så er det 0-3 måneder, 3-6, 6-9, 9-12, 12-18 og 18-24. Nu bliver jeg sådan lige helt. Og hvad hedder det? I linket her ovenover videoen, mener der på Facebook, der er der link direkte ind til, hvor I kan gå ind og prøve at se en demo af e-bogen. Og I kan scrolle billederne igennem og se alle billederne her fra min bog af. Og som jeg også sagde i går og i forgårs, så er det en kæmpe stor hjælp, hvis du giver den her video her en tommel op. Hvis du vil dele videoen, fordi så når den ud til et bredere publikum, og måske nogen, der ikke følger min side. Det er jo heller ikke alle, der ser min side, der får videoen, der popper op. Det er jo kun, jeg siger algoritmen, 2% af dem, der følger en side, får et opslag på deres side om, at jeg har sendt en video. Men derfor så gør det en ekstra stor hjælp, hvis I lige trykker like, skriver en kommentar eller deler. Det er alt sammen noget, der er med til at virke. Så kom jeg der nogle likes. Tak, hvor I så. Tusind tak, fordi I så med. Igen i morgen, der går jeg live igen, og der præsenterer jeg den næste bog, eller den næste opskrift i rækken, og nu fik jeg lukket lidt for tidligt, så jeg bladrer lige. Og det er jo Noas fineste vest, og det er en patentstrikket vest, strikket oppefra og ned. Og her efterfølgende, så går jeg lige ind i opslaget her, og så linker jeg til det garn, jeg har brugt her i de her opskrifter her. Og Susanne, du har bestilt bogen, og du glæder dig til, den kommer. Den kommer, jeg sender den på mandag. Det er nemlig mig, der har fået æren af at sende ud her i første omgang. Så det siger jeg aldrig nej til. Så der bliver den sendt med dag, og jeg glæder mig til at sende den til dig. Så ha' det rigtig, rigtig, rigtig godt. Vi ses igen i morgen, og rigtig god strikkelyst. Og tusind tak for jeres hjælp. Det betyder utrolig meget for mig. Ha' det rigtig godt. Hej hej.